Hallo, er du vågen? Jeg har brug for hjælp. Kalder du hjælp og henter hjertestarter? Ja, det gør jeg. Fjern al beklædning fra patientens bryst. Jeg får det ned. Du fortsætter bare lige så meget du kan, hvis jeg sætter på. Træk i det røde håndtag for at åbne posen. Se billederne på elektroderne. Træk den ene støde elektrode af den blå plast. Anbring elektroden på den nøgne hud, nøjagtigt som vist på billedet. Giv elektroden et fast tryk. Træk den anden støde elektrode af den blå plast. Anbring elektroden på den nøgne hud, nøjagtigt som vist på billedet. Giv elektroden et fast tryk. Fjern al beklædning fra patientens bryst. Træk i det røde hånd. Rør ikke ved patienten. Hjerterytmen analyseres. Afvent. Gør klar til at give stød. Alle væk. Hold afstand. Tryk på den blinkende knap. Du er væk fra patienten. Der stødes. Stød afgivet. Start hjertemassage.